Fondjat. Og dermed nummer 4, Keller. Han var jo på bænken med Italien i onsdags. Erik Rasmussen og Torben Frank på højre kanten. Som sædvanligt altså Torben Frank og Bent Christensen liggende i front. Elegant spillet af Ungarn, og det er Nikajana og Gusev. Og frispark bliver der dømt. Lige uden for straffesparksfeltet af dommer Kuber. Men vi så her, hvor farlig nummer 9, Paul Fischer, som vi har midt i billedet, kan være. Og vi så også, hvor teknisk gode Ungarn absolut er. Selvom vi kan forvente, at de går ud fra en ultra-defensiv formation. Det er teknisk godt flytter, de viser normalt i Ungarn. Frisbak altså. Fire mand med bolden, blandt andet Lemperger med nummer 6. Står og peger der med venstrehånden. Og der med nummer 9, Fischer. Og første forsøg for Ungarn, der har spillet knap 2 minutter. Erik Rasmussen, som vi vel også kan forvente, kan få en central rolle i det spil herfra. Ja, helt sikkert, fordi han er jo den konstruktive mand i allerhøjeste grad. Og vi må heller glemme, at her nummer 6, Henrik, har været lidt skadet. Så det er især ham, at Brøndby de skal trække på i aften. Og netop Erik Rasmussen fik jo lidt af sit internationale gennembrud, kan vi kalde det, i kampen mod Eintracht Frankfurt. Her i Idrætsparken fik noget sejr. Manden bag, kreatøren. Kim Kristofte får nok en mere fri rolle i dag i forhold til kampen mod Frankfurt, hvor han dækkede Andreas Møller tæt op og gjorde det godt. Igen Kristofte. Vilfort. Og Usche Okechukwu. Vi kalder ham Usche. Det er Rasmussen. Og Henrik Jensen. Jeg lægger mærke til, hvor mange hvide der er på den lille skærm, når vi sådan kigger ned i det ungarske straffesparksfelt. Her er Henrik Jensen. Som altså er vendt tilbage til Brøndbys bedste hold efter en lang række skader i denne sæson. 30 år er han efterhånden blevet, Henrik Jensen. Usche over for farlige Paul Fischer. Bjarne Jensen. Og der Schmeichel og Fischer. Her er Schmeichel, så er der topmål. Men der er vinket fra offside. Dommer Cooper reagerer ikke på Lillevogterens markering. Han havde flaget oppe, men okay. Slap Brøndby i hvert fald. Ja, det er måske lidt overraskende for Brøndbyerne, fordi så ultra-defensivt spiller de faktisk ikke indtil nu. Det kan godt være lige i starten, at de vil prøve at overraske Brøndby, og så måske score et hurtigt mål. Fordi man ved jo, hvor vigtigt et udemål er. Det er mange gange det, man satser på, når man spiller sin første udkamp, nemlig bare at score, og så derefter kan trække sig tilbage. Og det ser ud til, at det er det, de vil. Ungarn ikke går helt i defensiv, men prøver at overraske Brøndby her i starten. Som vi også hørte Borne Olsen sige det lige inden kampen, at det er uhyre vigtigt, at de ikke får scoret det ungarske hold. Spiller ud fra devisen, danskerne, en kontrolleret offensiv, som Morten Olsen kalder det. Frispark til Henrik Jensen. Torben Frank fra Carsten V. går i venstre side. Ben Christensen. Jeg tror simpelthen, at Brøndby skal prøve at gøre det samme som mod Frankrig alligevel. Kontrolleret offensiv, men alligevel skal de prøve at få fat i bolden så hurtigt som muligt. De skal ikke trække tilbage på banen. De skal være aggressive, det som vi kender Brøndbyerne spil for. Og det tror jeg også udmærket, de vil have succes med i aften, hvis de spiller sådan. Trøllerier på venstre kanten. Henrik Jensen. Nej.
og Vilfort. Bjarne Jensen. Mister Brøndby. Og så spark til Bent Christensen. Bent Christensen, der lavede tre mål i de to kampe mod Frankfurt. Og nu kan man normalt ikke tale om et mål, der er vigtigere end andre, men i hvert fald målet i Frankfurt var uhyre vigtigt. Da Brøndby var i modvind bagud 0-2, så reducerede Bent Christensen, og så var der faktisk banevej her til anden runde. Lars Olsen tager frisparket. Slideren Carsten V. Jensen foretrækker indkast. Lars Olsen. Ja. Frist nok. Vi forsøger udefra. Lad os bare få nogle flere af dem. Specielt hvis vi skal have lukket op frem for det ungarske forsvar. Ja, netop. Og det er jo altså over fløjene og så skud udefra. Fordi, og hvis man rammer målet et par gange, så tør de simpelthen ikke gå så langt tilbage. Og så kommer de, så kommer åbningerne. Og det er her, Erik Rasmussen vil være genial. De små, korte afleveringerne ned i dybden til vores til Brøndbys to meget stærke centerforward, især omkring feltet, Torben Frank og så Bent Christensen. Træner Morten Olsen, som var manden, der lagde den geniale taktik mod Frankfurt. Og den er derude over indkast. Vi hører jo også Morten Olsen. Vi vil med at sige, kom op til dem, hen til dem. Giv dem ikke tid og plads. Fuldstændig rigtigt. Bjarne Jensen, Lars Olsen. Vilfort og Usche. Usche, der har karantæne i Danmarksturneringen efter udvisningen mod KB, har endnu en spilledag. Tom Frank. Bent Christensen og Carsten Wehrmann ind på midten. Sådan, Vilfort. Op og møde dem. Fisbar. Lidt sent. Dømt af Kuber. Men okay. Senest nummer 10. Lars Olsen. Tom Frank går indenom. Tom Frank her, der skifter til Lyngby i næste sæson. Og han har 2 års kontrakt med Lyngby. Og har haft et stort efterår for Brøndby. Josef Keller med nummer 4. Henrik Jensen. Lidt for markeret aflevering, lidt for forudsigeligt. Torben Frank. Lige snart, da Brøndby-spillerne tager bolden, så hen til modstanderen, sådan, så de kan forkomme af de der lynhurtige kontraangreb. Ja, lidt forvirring ned på banen, for først dømmer Cooper faktisk den ene vej altså til ungarerne, hvorefter han laver den om og
dømmer frisparket til Brøndby. Først den ene vej, og så den anden vej. Frisparket i hvert fald til danske hold. Godt spillet med førstegangsafleveringerne. Igen Erik Rasmussen. Og hvad så? Hup, hup. Carsten B. Dejlig Brøndby-angreb. Førstegangsafleveringer. Det forvirrer det ungarske forsvar. Det bliver splittet. Afleveringen fra Christofte til Erik Rasmussen, og det er Carsten B. tæt på. Godt spillet, Erik Rasmussen. Slip den hurtigt. Christofte over til venstre benet. Henrik! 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 Tak med tid for! Ja. Der er lidt mere vekselvirkning, Morten Olsen, mellem Henrik Jensen og Kim Vilfort. Og han har Fondjat med, han er der. Og Bjarne Jensen redder den selv. Farligt, han skal ikke have meget snor, Palle Fischer. Han scorede også et af målene i 3-1-sejren over Royal Antwerpen i første runde. Royal Antwerpen og Finans Kvarter spillede 0-0 i den første kamp, og så men også 0-0 i den anden, og så var der forlænget spilletid, og der vandt ungarerne med 3-1. Carsten V. Og der, Torben Frank, rammer støttebenet. Vilfort. Hvis det ikke bliver for lukket nu, der er mange hvide frispark til Brøndby. Godt spillet af Carsten V, men den rammer simpelthen det ben, han står på, Torben Frank. Ja, det er glimrende. Det er det. Første stop, det er jo altså klassisk, ikke? Klassisk angreb. Ud på fløjene, hårdt indover, og så en første stolpe og en anden stolpe. God bevægelse inden foran mål her. Og så kommer støtten fra 12. manden. Det er vigtigt, at tilskuerne bevarer tålmodigheden, og hele tiden bakker Brøndby op. Christofte ved bolden, og Erik Rasmussen. Han har præcision i sin spark, men han sparker ikke så hårdt, så det er nok spørgsmålet, om ikke en anden skal sparke så langt udefra, i stedet for Erik Rasmussen. Ja, de har masser, der kan tyre til den. Og Lars Olsen, ikke? Lars, også, ja. Larsen har et virkelig godt spil. Fischer. Godt set, Lars Olsen. Carsten V. Lars Olsen må godt gå med frem. Bent Christensen må meget gerne. Ja, ja. Han aner ud af øjenkrogen, at målmand Joccia er ude af buret.
Man kan selvfølgelig med den fart, han er på, den vinkel ikke bedømt, hvor langt ude han er. Næt op, fordi det ser lidt åndssvagt ud, ikke? Fuldstændig. Målmanden går ud i det, han kigger, og han kigger ikke momentet, hvor målmanden så går ind igen, og så siger, hvad er det, han laver. Men ideen var god nok. Faktisk nok. Det er en center forhold. Rigtigt. Og det er måske slet ikke så dårligt for Morten Olsen i det her tilfælde, at han ikke har spillet på landsholdet. Det er i hvert fald en spiller, i mine øjne, som overhovedet ikke har behøvet at sige noget til for at sætte ham op. Vi kender historien med landsholdet og så videre, så Bent, du skal altså bare gå ud og score og vise, at du er berettet til at være i landsholdstruppen. Ja, det er der mange, der undrer sig over, at Bent Christensen ikke var sidste gang mod Nordjylland, og han slet ikke kom på banen med Færøerne. Topscorer i Danmarksturneringen med 16 mål, og i alt har han lavet 6 Europacup-mål for Brøndby. Carsten V. Ja, Rasmussen. Han løg som bolderoberen. Vilfort. Bjarne Jensen. Vilfort ligger på midten. Sådan, ramte dem tidligt. Carsten V igen. Hvem er på midten? Ikke nogen lige omkring. Målmand Niklas Jotza. Det er et skægt hold, det her, fordi det er nemlig, som Morten siger, et cigøjnehold. De vil altid prøve at spille sig ud af situationerne, og det kan altså godt være farligt for dem selv, hvis man vil lave for meget nips af fodbold. Ind imellem, så skal der være plads til sådan noget som det her. Det er ikke i den her situation, men så er det bare ud over linjen lidt. Det kan være, der bytter op på højre venstre støvle. Ja, Rasmus. Christofte. Carsten V. Jeg var ikke helt klar over, hvor fri han egentlig var, Carsten V. Han har også nogle store bevægelser, når han skal dreje rundt. Han er en stor fighter. Og Usche tilbage til Peter Schmeichel. Usche et afsindigt godt indkøb. Godt set af Morten Olsen og få fat i den nigerianske landsholdsspiller. Han er bumstærk. De slår sig på ham, når de løber ind i ham, angriberne. Henrik Jensen. Der scorede det første mål af de 5 mod Frankfurt her i Idrætsparken. Vilfort. Igen Uschi, der er plads. Carsten V. Torben Frank. Blank Bjarne Jensen står faktisk og kalder på den ude i højre siden, men okay, vi får den. I hvert fald, hjørnespark. Det er Christofte og hans venstre ben. Uschi! Far på hjørnesparket. Der kommer Uschi. Måske et lille puff i ryggen på vejen. Det virker som om han i hvert fald
mister noget af balancen. Ja, han bliver lige generet lidt, men udmærket. Godt hjørnspark, det der. Det er hårdt, det er utrolig vigtigt, at man sparker den hårdt ind over. Meget svært at forsvare. Og Henrik Jensen til Bent Christensen. Bjørn Jensen. Ja, det er ikke så tosset. Det er faktisk meget godt set af Henrik Jensen. Han kan ikke gøre noget selv ved den andet end at prøve at finde medspillere. Hårdt presset finder han altså Bent Christensen. Jeg synes, de spiller glimrende bolden. De gør det rigtige, holder på bolden, når det skal, og så også prøver at køre lyn hurtigt. Det er virkelig godt. Der mangler lige et mål. Som prikken over i. Ja, det kommer måske der. Henrik Jensen. Og igen, godt hjørnespark fra Chris Tofte. Kommer mange lige nogle centimeter til at komme helt op til bolden. Men i hvert fald halvdelen af første halvleg i spillet. 0-0. Men absolut gode Brøndby-takter. Mangler en ved den lange stolpe. Det er udmærket. Det er godt på venstre kanten. Godt arbejde. Hurtige afleveringer. Smart afleveringer. Det er en utrolig vigtig spiller også at have sådan som Karsten ude på venstre fløjen. Han sikrer virkelig gang i det med sin rus deroppe på fløjen. Det er meget, meget svært at forsvare, når han kommer derude på fløjen. Pelle Henrik Jensen, Torben Frank. Det er frækt. Jep, ja! Den er der. Den er meget, meget svær. Jeg tror, det var Kim. Der er fløjtet til frispark. Frispark på målmanden Rotschap. Jamen, han dømmer første mål. Helt utrolig dommer. Utrolig dommer. Utrolig! Nej, Morten Olsen løber på sidelinjen hen mod linjevogteren. Jamen, i det her tilfælde, der skal Brøndby-spillerne stoppe kampen her. Og på det, jeg mener det. Ja, selvfølgelig. Der kommer en anden gang, næste gang. Hvis det går så let for dommeren, så tør han også gøre det næste gang. Det er jo altså sådan der, som Morten Olsen. Den kan jo ikke være rigtig det. Så skal han dømme det med det samme. Så løber han derhen og dømmer. Han dømmer først mål direkte. Kigger ud på linjevogteren, ved ikke, hvad han skal. Og så dømmer mål. Utrolig svag dommerkendelse, det her. Meget usikker. Her kommer Frede. Berettiget den gang fra Lillevokkeren. Og gul kort, tror jeg. Så men også der kommer. Det gør der til Limperker, og det betyder, at han ikke kan være med i returkampen om 14 dage. Han har nemlig en advarsel fra en af kampene mod Røger Landberg. Nummer 6. Landsholdsspilleren Limperker. Men det er sportsindsafdelingen, vi lige har haft mod det. Ufatteligt. Buschim! Godt snuppet af Joshua Jørgen, men også et godt kraftfuldt hovedstød af Buschim. Prøv at se der. Der kommer den nigerianske endevæg. Brøndby-spillerne er noget skeptisk over for
endnu en dommer fra Storbritannien. Han mener ikke, at de er behandler et hjemmehold på samme måde, som de bliver behandlet i andre situationer, eller andre nationaliteter gør det. Ej, normalt er det sådan, at man har en lille fordel, ikke? Og det har man ganske rigtigt ikke, når det dommer mange gange for Storbritannien. Men okay, det må man jo sige. Det er jo helt i orden, men man skal jo ikke dømme mod hjemmeholdet. Nej. Som i det her tilfælde, synes jeg. Nu har vi ikke set den igen, men jeg mener, det var et klart mål, som man underkendte her. Eller så må han i hvert fald være sådan, så han lynhurtigt må gå hen og sige, der var frispark. Og ikke først pege mod midterlinjen, og så efter 10 sekunder begynde at finde ud af, nej, jeg dømmer frispark, ikke? Lidt frispark til Bent Christensen. To mænd, der tog sig en blunder. Der kommer Funjat. Ja, han kører, Vilfund, han kører. Okay, han får et hjørnespark ud af en fjerbold. Det er dejligt at se, hvordan Brøndbys forsvar, at de på skift går med frem i angrebet. De er ikke bange for at gå med frem. Først er det Kim Vilfort, så er det Lars Olsen, så er det Okosukwa. Det er glimrende, det der. Og der råbes netop på Usche, som er helt over ved den skærmeste stolpe. Christofte, og der kommer Usche. Straffespark! Ja. Spørgsmålet er, Frank, han bliver skubbet. Usche, spørgsmålet er, om det er en gave. En lille gave, som... Så nu er det kort igen. Ja, vi ser lige. Det er nummer 10, der får den. Og han er også ude i returkampen. Rumæneren Sander Senes. Men det er... Ja, han er meget resolut, ja, selvfølgelig. Vi kan ikke se det på denne her. Det kan vi ikke. Men spørgsmålet er, at han var altså også resolut ved målet, der ændrede han alligevel kendelsen. Men i hvert fald... Han kan da ikke nå at ændre strafsparket nu, kan han? En halv time spillet. Strafsparket er gået mod Uschip på hjørnesparket fra Kim Christofte. Og netop Christofte,
skal sparke. Det var også Christofte, der scorede mod Frankfurt på straffespark. Ja. Uden slinger i valsen. 1-0 til Brøndby. Målscorer Kim Christofte. Og der er spillet 31 minutter. Fortjent. Helt afgjort. Ikke kun på baggrund af det annullerede vilkår før, men så sandelig også på grund af en stor del af den halve time, der er spillet i tid. Vigtigt, at Brøndby kom i gang. Også med målscoringen. Jeg er ikke tvivl om, det giver i hvert fald lidt ro i sindet hos Brøndby-spillerne. Men omvendt skal det jo heller ikke give falsk tryghed. De skal fortsætte sådan, som de er spillet nu. Jeg synes ikke, ungarerne de gør det besvært, særligt svært, men det gør de måske Brøndby for sig selv her i de her tilfælde. Lad os prøve at se. Fischer. Og derude kommer Simon. Peter Schmeichel. Og der ligger Bent Christensen. Der er to mand foran sig. Bjarne Jensen. Der er mange på midten. Derinde Lars Olsen. Og så en rundskæv offside på Henrik Jensen. Ja, ja, men i hvert fald godt at se nogle Komandovic fra Lars Olsen. Ja. Han er faktisk god derop. Altså, jeg må... Okay, vi er allerede i gang igen, men jeg må sige med Lars Olsen, at... Okay, lad os vente det. Kan det blive farligt. Carsten V, godt arbejde. Ej, det var Christofte. Erik Rasmussen. Og Bjarne Jensen. Ja, der er dømt frispark inde på midten. Det er en svær mand, synes jeg, at finde ud af Keith Cooper. Fra Wales. Og så er spørgsmålet, om han selv kan finde ud af det. Ja, han giver det for et eftertakken. Erik Rasmussen spiller bolden, og så takler nummer 7 først bagefter. Og det er det, han giver til start. Men okay. Bent Christensen med limperker på ryggen. Men altså for lige at slå fast, to ungarske spillere i hvert fald ikke med i returkampen. Nummer 6 landsholdsspilleren limperker, og nummer 10 rumæneren Senes. Og det er vitterlig et handicap lagt oveni, at ungarerne ikke må spille for tilskuere, altså ikke med hjemmepublikum i kampen om 14 dage. Der har været for meget tilskuerballade omkring deres seneste Europacup-kampe. Derfor har UEFA bestemt, at der kun må komme 70 fra henholdsvis Brøndby og Ferencváros til returkampen i udkanten af Budapest den 7. november. Der må desværre heller ikke komme tv-transmission, så... Så må vi tage TV2. Ja, det er svært TV2 ikke på pletten. Det skulle Henrik Jensen i hvert fald være den 7. november, men forløbet skal vi lige have en time mere her. Godt og vel.
Adidas-parken. Fischer. Ja, her er Lars Olsen, som jeg startede på før. At jeg synes, han virker utrolig autoritær her. Det kan godt være, at han har fået meget kritik, og det også har været berettiget. Men den første halve time, han har haft her, det har virkelig været stor, stor klasse. Han har gået med frem, han afleverer godt, gode dybe afleveringer også. Og der udstråler noget frem, som der skal få en anfører for landsholdet. Her har vi ham på bolden, Lars Olsen. Erik Rasmussen. Lars Olsen, det er smarte overlapninger, godt spillet af Erik Rasmussen. Jensen, Rasmussen og Vilfort. Det er smart, Bent Christensen. Den perker igen. Nu kommer han hen og hører. Ja, det kan altså koste. Hvis han får et kort mere, så er det... Det får han ikke. Sidste advarsel siger til Cooper. Et kort mere, så kan han godt gå ud og finde linje 6 ude på Østerallé. For så skal han altså hjem. Jeg har lidt lang vej. Ja, den holder nogle gange, inden Budapest i hvert fald. Ja, en smart dribling her. Han har det svært selvfølgelig i dag. Han har to modstandere mod sig. Men han er lille farlig. Det skal der også til at stå som. Der skal to modstandere. Lars Olsen ligger ind. Uden for billedet. Der kommer han. meter ude af det. Godt forsvarsspil. Det er Rasmussen, som vi kender ham, er lige ved at sige, mod Frankfurt, Carsten V. Som om, at der i Brøndbys venstre side er lidt tom på perronen gang imellem derovre, når både Carsten V. og Kim Christofte søger med frem. Ja, okay, det vil da altid ske uvilkårligt, når du presser så meget, som de har gjort. Og man kan ikke presse 90 minutter. Så må man indimellem okay tage lidt gas tilbage og sige, okay, så slipper vi lidt for speederen, og så går vi ned i tempo. Men det må ikke gøre sådan. Det må ikke blive så meget, så ungarerne kommer ind i kampen igen. Det skal de endelig sørge for. Som vi lige så det 5 minutter tilbage i første halvleg. Vilfort. På den fang. Det er fikst Vilfort. Og yep, den lever endnu. Hurtigt reageret af Joshua, må jeg sige, målmanden.
Ellers havde både han og Ferenc Kvartas været på den. Fischer. Topor og Christofte og Peter Smeichel. Godt spil, du har masser af plads, Henrik Jensen. Det er Rasmussen. Den er lige ved at lykkes. Den lever endnu. Og fødselbar. Ja, den er lige ved. Det er ikke mange centimeter. Men der kan man der ser du også, hvor vigtigt det er. Der er to muligheder at spille, så han skal... Skal jeg gå til højre, skal jeg gå til venstre, skal forsvar. I det her tilfælde, der er han altså utrolig heldig, og det her er også godt arbejde. Der igen, der stopper han, nemlig en eventuel kontra, Bjarne Jensen her. Det har han gjort virkelig godt, synes jeg, først halvleg. Hen og angribe bolden og ikke gå tilbage og give dem plads til netop at stinge lange afleveringer og komme i gang med deres kontra. Ja, han er en snu spiller, Bjarne Jensen. Han har også haft mange kampe til at spille sig ind på. 467 har han spillet for Brøndby. Kan det slutte? Og inde på plænen ligger Topper. Og i billedet Andres Kjærestjuri. Der er en til, der lagt sig ned ved siden af. Jeg ved virkelig, hvad der sker. Jeg skal også se første skud fra Kjærestjuri. Ikke ufarligt, bare det, at den går gennem benene. Det gør, at Peter ser den meget sent. Og femmeren Antal Torpo. På benene igen, ja ja. Sådan der. Sidste minut kører vi på. To mand hele tiden på jagt. Den ene her, Carsten V. Erik Rasmussen elegant forbi Lindperker. Carsten V. Og så ligger der tre ind på midten, og Carsten B. Den bliver til indkast. Kom igen, du har gjort det ganske strålende de første 44-45 minutter. Vildfort. Og skal vi slutte først heller af med hjørnespark?
Det synes ungarerne og også dommer Kuber. Igen Christofte, og igen råbes der på Usche og Satches. Satches formentlig også på ham. Han kommer stormende ind mod den fjerneste stolpe om et øjeblik. Der Usche, nej. Over både ham og tre ungarer. Og slutsignal for de første 46 minutter blev det til af UEFA Cup-kampen mellem Brøndby og Ferencváros. 1-0 til Brøndby på målet, scoret på straffespark af Kim Christofte, og 2-0 kunne den have stået, Frank. Det kunne den, men 1-0 det er også godt, og vi har en helt halvleg til at score et enkelt. Og det vi ved, Ferencváros har nullet, og det er det vigtigste. Brøndby fører, og der er ikke blevet scoret imod. Og anden halvleg fløjte i gang. Henrik Jensen. Vilfort. Lars Olsen. Carsten V. Over for Tibor Simon, nummer 2. Det er Torben Frank, der kaster langt. Vilfort forlænger. Og der, Carsten V. Dømmer frisparket i Kuber. For skub i ryggen, eller lidt længere nede er det faktisk. Og Torben Frank. Knæen. Rumpetten. Brøndbys 17. Europacup-kamp i klubbens godt og vel 25-årige historie. Det er flot. Første kamp var i øvrigt mod et ungarsk hold, mod Honved fra Budapest i september 86, hvor Brøndby vandt her i Idrætsparken med 4-1 og spillede 2-2 i Budapest, og dermed altså gik videre. Christofte. Lidt sløset Christofte. Rasmussen, fornuftigt og godt elegant spiller Erik Rasmussen. Den Christensen ligger alene med Pinter. Erik Rasmussen igen. Fikse detaljer, som skaber frustrationer i det ungarske forsvar. Skabt af Erik Rasmussen her. Anfører Josef Keller. Oha. Det kan man kalde flat. Jørgensbak. Fischer, Simon, Usche, Carsten V, Christofte, Erik Rasmussen, ind foran Senes, Bjarne Jensen, Lars Olsen, offside på Torben Frank og Bent Christensen. Ellers ikke gennemført Brøndby-angreb helt nede fra Usche i Brøndbys venstre side.
Ja, og slutter over i højre side. Det er virkelig glimrende, det der er det. Og hurtigt. Det er hurtigt, og det er også en mange gange gylden regel der. Hvor bolden kommer fra, der er der altid overbefolket. Sørg for at så afslutte modsat side. Og det gjorde Brøndby i det her tilfælde. Ekstra bold ind på banen fra en af tilskuerne. Den skal vi lige herude. Det er den hvide, der skal spilles med her. Løber hjælpetræner John Fransen med den anden. Og så er vi klar igen, og det skal ske med et dommerkast. Så er reglerne. Så skal Cooper slippe bolden, og den skal røre jorden. Og igen er den på Brøndby fødder og smækkes hænder. Christensen. Smart spillet. Carsten Lund. Jørgens Bak får der alligevel ud af det. Samtidig med, der desværre uden for billedet er et stort slagsmål i gang. Der ser vi lidt af det. Ungarske tilskuere, som er på ryggen. Lad os håbe, det bliver dæmpet. Uship! Og så tager der fløjte for at se for den Carlos. Ja, det har vist sig gennem hele kampen, at de er utrolig sårbare i luften, når de indlæggende kommer ordentligt. De får den faktisk aldrig hættet rigtig godt væk. Lars Olsen, Uship. Så får vi Brøndby Fiskpark, og mens vi skal have stillet en ungarsk mur op, og jeg tror også uddelt en advarsel mere, det får vi her. Så er John Faxe Jensen ved at varme op uden for billedet, og advarsel til nummer 8, Andres Kittestøtti. Og det betyder, at han også har to sammenlagt i UEFA Cup sammenhæng i denne sæson. Og det betyder, at han ikke kan være med i returkampen om 14 dage. Der bliver Kittestøtti sat ud af spillet i returkampen i udkanten af Budapest. Og altså tre af aktørerne fra Ferencváros er hægtet af i det næste møde. Erik Rasmussen, Ben Christensen med bolden, Erik Rasmussen og Christofte rundt om ham, men nu bliver det Lars Olsen, der kommer der. Lars Olsen, som er den ene af de to Brøndby-spillere, som har en advarsel fra opgøret i Frankfurt. Den anden er Kim Christofte. Her har vi John Faxe Jensen. Han kom ind i kampen i Frankfurt efter en halv time, var han afløst af Erik Rasmussen. Der var ikke plads til, skal vi sige, boldspilleren Erik Rasmussen. I stedet skulle arbejdsmanden John Faxe Jensen ind og slås for sagerne. Vilfort og Torben Frank. Ben Christensen. Ja, nu har han fået hjemmejakken på, synes jeg, Cooper. Det kunne godt lide en frispark, det der. Og
Det er en lidt svær situation for Brøndby nu. De har spillet virkelig godt, men fører altså kun 1-0. Og en gang, hvor de blotter sig, ja, så kan det blive 1-1, og så er det altså et resultat, som ikke er til at leve med i hvert fald. Så kører du, Lars. På. Fortsæt. Sådan. Ben Christensen. Oh, ja. Trækket bliver lige en anelse for langt. Det er ellers en ønskeposition for Ben Christensen. Vi har set det så tit mod Frankfurt 2 gange. Det er godt ryk af Lars Olsen. Udfordrer ungarerne, og det er afleveringen. Maskerer til Ben Christensen, og så smutter den lige fra hans højre fod. Ærgerligt. Det er lidt ærgerligt, at der er nogen, der skal afsted før tiden. For en spændende, interessant fodboldkamp. Inde i en meget interessant fase i øjeblikket i hvert fald. Ja, fordi jo længere tid der går, den bliver 1-1, jo mere selvtillid får det her ungarske hold, det er helt sikkert. Det ville være ret med 2-0. Og det synes jeg sådan set også, Brøndby har fortjent, hvis man ser både spil og chance. Men facit her i hvert fald efter knap 11 minutter. Så skal I flytte lidt, de andre. Offside. Der burde faktisk være vinket for offside på Carsten V. Jensen, men i hvert fald målspark hos Joshua. Carsten V. Jensen her. Tidligere spillet i Næstved her følger og B903. Inden han kom til Brøndby, var han og spillede 25 kampe. Mod Frankfurt var det ham, der blev begået straffemål, da Christofte scorede. Lidt på sig. Godt spillet, Torben Frank. Ben Christensen er med på den lange der. Det er en kikser. Der kan man se, hvor meget det betyder, hvis en målmand spiller med her i det her tilfælde med Schmeichel. Får fat i bolden, og ved allerede før han har bolden, hvor han kan, eller vil prøve i hvert fald ideen at få spillet den hen, og spiller en spiller totalt fri. Glimrende. Bjarne Jensen, Erik Rasmussen, Ben Christensen. Så har du 2 mand, Bent. Det var den ene. Det er svært. Nu er der 5. Erik Rasmussen ud og luftet på siderne. Det er meget godt spillet, Christofte. Lidt overrumplende for forsvaret. De havde forventet en aflevering ud mod venstre mod Carsten V. Jensen. Udmærket.
ungarsk. Da jeg ikke er stiv i ungarsk, så tør jeg ikke rigtig oversætte. Men det er nok noget med, at man skal forholde sig lidt i ro. Der har været lidt tumulter på tribunerne. Og vi går klar til udskiftningen nede i Brøndby boksen. John Faxe Jensen får de sidste dessiner af Morten Olsen. Glimmer forsvarsspillet her. Lemperker. Offside på Erik Rasmussen. Kommer helt ned fra det ungarske straffesparksfelt. Mutter sig alene. Faxe være ved at være der. Henrik Jensen. Erik Rasmussen. Bjarne Jensen overlapper der. Godt spillet sig ud af en vanskelig situation for ungarerne, og så pludselig er de 4-4. Fondjat. Pas på ved den lange stolpe, der er flere mand. Udmærket af Fondjat forsøgte sig der, tror jeg nok, for der var faktisk to mænd over ved den fjerneste stolpe, to ungarer i forholdsvis uddækket position. Lars Olsen, Bjarne Jensen. Igen, Lars Olsen, Erik Rasmussen. Bjarne Jensen. Ben Christensen. Kæmper hårdt ind i det ungarske forsvar. Carsten V. Alene med Pinter, og han får hjørnespark ud af situationen. Prøv lige mærke til, hvor fornuftigt Ben Christensen slipper den, når han får den lige på, selvom han har en mand i ryggen. Ja, faktisk helt med i anklerne. Udskiftningen her. Ind med John Faxe Jensen og ud med Henrik Jensen. Og jeg synes, at Henrik Jensen godt kan fortjene en lille klap på vejen ud. Han har gjort det godt. Arbejdet godt. Og ind altså John Faxe Jensen, der blev opereret i sommerferien og spillede sin første kamp fra start i lørdags mod Herfølge, hvor Brøndby lidt skuffende spillede 0-0 i Danmarksturneringen. Men han er lavet af specielt stof, John Jensen, så det bliver garanteret en kanonfight i den sidste halve time, 25-28 minutter. John Faxe Jensen har øvrigt scoret det allerførste mål, Brøndby nogensinde har lavet, eller Brøndby lavet i Europacup sammenhæng tilbage i 86 mod Håndved fra Budapest. Det ser han jo ikke ligefrem kendt som den store målskytte. Jeg tror også lige, det var det, der Brøndby holdet trængte til nu, fordi at vi har set her de sidste 5-10 minutter, at især midtbanen er måske lidt træt, at det ungarske hold får lov til at komme ud nu mere. Og det var netop det, de gjorde første halvleg. Og så kommer vi et kort. Og hvad farve skal vi have? Cooper leder. Og det bliver rødt. Der er ingen vej tilbage for Lindberger. Vi snakkede om det før, og linje 6 har holdt ude på Østerallé lige siden.
Han havde en advarsel fra tidligt i kampen. Og nu må han altså helt ud for denne takling. Han river og flår. Forsøger Elva, han overhovedet kan, og nu er det altså ud. Ungarne, 10 mand i de sidste 25 minutter. Kedelig farvelhilsen fra en ellers god fodboldspiller, Zsolt Limperker. Hvad skal Brøndby gøre ved det, Frank? Ja, det er pudsigt nok det der med 10 mand, så siger man altså, ja, nu er chancerne større. Men psykologisk så viser det sig utrolig mange gange, at det lige omvendte. Fordi så får man sådan en tanke, at nå ja, okay, nu har vi alligevel ikke noget at tage. Og så får man ekstra kraft af de 10 mand. Og det modsatte sker med holdet med 11 mand, fordi de får også kommer i en rolle, hvor de, ja, nu skal vi altså lave mål. Og det kan godt bremse den lidt. Det sker utroligt tit, men det håber vi selvfølgelig ikke for Brøndbyerne. Fordi ja, de skal bare fortsætte sådan, nu kan de lægge endnu mere pres på. Og sådan en som Lars Olsen, som jeg synes har været en af banens bedste i dag, han får endnu flere muligheder om at gå med op i angrebet. Men Limperker i hvert fald ude, nøjagtigt som Patkos blev det i kampen mod Royal Antwerp udvist. Og udover det har de i de første tre UEFA Cup kampe i denne sæson nu i alt fået 9 advarsler, Ungarne. 2 udvisninger og 9 advarsler. Christofte, Bent Christensen kalder på den. Men der kommer Joshua først. John Jensen. 1-2 med Lars Olsen. Det blev kun til 1. Erik Rasmussen. Christofte. Carsten Vedt offside. Der er vinket for offside. Det er netop de her små geniale afleveringer, ikke? Det er en aflevering over 5 meter. Nu var der offside i det her tilfælde. Nu prøver vi at se det. Det er det, der splitter helt forsvaret. Det er teknik og oversigt og balance i samme moment. Prøv at se det her. Han kigger og venter til 4 meter aflevering. Vi kan ikke se det her fra offside. Det er så ud, som om det var god nok. Og så er dommer Cooper hen og snakke med en af kontrollanterne, og der bliver smidt noget ned fra hockeybanen. Bliver kastet nogle ting efter, vel nok specielt målmanden Joshua og dommer Cooper. Og det kunne herfra i hvert fald set lignende æg. Det er jo sådan set det synd, at de bliver kastet sådan en. De hører ikke hjemme derinde i hvert fald. Uha, det er frækt. Ja, det er udmærket af Fondiat. Han har set, at Schmeichel er gået ud. Til gengæld har han måske ikke læst, at han er 191 cm høj, men det er fikst lavet. Og de skal passe på ikke at lade sig overrumple i hvert fald, Brøndby. Usche om lidt. Tyder meget på, at han får sin landsmand Friday eller noget på banen.
Han er i hvert fald i opvarmning. Det er det Fischer. Det er det ikke. Det er Kjærestytti. Uha, godt smagt. De er farlige nu, de kontra. Ja, det sker ikke nok. Det, som jeg sagde før, det kan godt lige pludselig bremse et hold, som er 11 spiller mod 10. Og det virker lidt låst nu, ikke? Og nu skifter Morten ud. Og det er godt forstået, nu kommer Freide ind, og han kommer ud på fløjen. Sådan så han holder det bredt, fordi på grund af, når man er 10 mand kun, så sker der det, at de klumper sammen ind i forsvaret, og lader bakkerne sådan set krybe ind for at forsvare. Og så er det, at du får plads ud på fløjene. Og jeg tror, at Friday Ellerhård kommer ind i stedet for Carsten V. Jensen. Og altså skal køre ud på venstrekanten. Men det er Kristofte. Det er spørgsmålet, om ikke det bliver for lukket nu. Spillet. Her kom John Jensen. Som vi kender ham, må vi vel nok sige. Og han får også et gult kort. For denne hilsen, og hvad sker der der? En regulær skalle, direkte på skærmen. Mere tydeligt kan det ikke være. Keith Cooper. Lad os prøve at se. I hvert fald advarsel til John Jensen. Og så skal nummer 9, Fischer, også kaldes ind til Cooper. Hvad sker der? Lad os prøve at se den her. Mens John Jensen får advarslen. Og Paul Fischer. Der kommer. Den er klar til advarsel. Ingen tvivl om det. Og gode kort til Paul Fischer. Fik vi ikke set desværre hændelsen lige efter, men i hvert fald gode kort til dem begge. Og imens kommer udskiftningen. Carsten V. Jensen nederst i billedet går ud og ind. Friday Ellerhård med nummer 15. Ja, han kommer netop til at overtage den rolle, som Carsten har haft og gjort det utrolig godt. Han er løbet lidt træt nu, og så kommer helt ud på venstre fløj. Det får vi nok se Friday spille helt ud. Altså to nigerianske landsholdsspillere på det danske mesterhold mod Ungarns Ferencváros i Københavns Idrætspark. Der mangler 32, slutter 17 minutter, må det blive. Og Brøndby er altså foran med 1-0 på målet, som Kim Kristofte scorede på straffespark i første halvleg. Kom nu, venner. Frispark. Dømt for hens. Der er en smule passivitet i øjeblikket på Brøndbyholdet. Lidt op. Der skal nu mere aggressivitet, og så skal vi op i tempo. Jeg ved godt, det er nemmere sagt end gjort. Fordi det koster utrolig mange kræfter at køre sådan et tempo, som Brøndby har gjort. Men de skal simpelthen sidste kvarter her for netop at få det måske befriende 2-0 forspring, som vi kan føre dem videre. John Jensen. Vildfort. Offside. Ja, han er i hvert fald vinket og fløjtet offside, Bjarne Jensen. Brøndby har lidt større problemer med at lave det overrumplende og få spillet i dybden og på fløjene til at fungere. Tjuske afleveringer.
og det koster mange kræfter, alt for mange, at skulle hente den slags op. Så bliver man galt i skralden, når man er Morten Olsen. Lars Olsen, vi skal have en mand ud på venstre kanten. Friday søger derud nu, der. Godt kæmpet, Lars Olsen. Christofte. John Jensen. Igen en dårlig afløbning fra John Jensen. Og det er selvfølgelig, det er også lidt af hans problem altid, John Jensen, netop det der. Han er bolderoberen, og ikke så meget den konstruktive. Men så må man også sørge for, at det ikke er ham, som skal ligge der og styre det. Så må en Lars Olsen og en Erik Rasmussen, det er dem, der skal så hurtigt som muligt få fat i bolden. Friday, Erik Rasmussen, og det bliver Brøndby indkast. Mange kvarter. Vildfort. Svær at få afsluttet på, Vildfort. Som gør et vanetro kanon stort stykke arbejde. Han har spillet samtlige 16 Europacup-kampe, Brøndby har været med i. Det har Lars Olsen gjort også som de to eneste. Det er en bedrift i sig selv, må nok sige. Så kører vi, Torben Frank, Ben Christensen og Erik Rasmussen er med dig. Lars Olsen. Chris Tofte. Der er ikke den målrettighed, der var som der var i første halvleg. Det er trætheden nok, der gør sig gældende nu. Og det er netop det, som måske er Brøndbyernes værste fjende, også længere hen i turneringen netop, at de har for få rigtige topopgør i den danske første division. Der er for langt mellem snapsene, og ja, så er det, at det er svært for dem i en aften som aften. Det skal gå 90 minutter virkelig for at vinde, og virkelig kunne gøre det. Chris Tofte, Ben Christensen, og så er Erik Rasmussen indenom. Hvad med den lange stolpe? Derovre, Torben Frank. Ja, det er det, der åbner i hvert fald. I er mange. Pas nu på. I er ikke for mange. Lars Olsen. Chris Tofte. Bjarne Jensen. Og også Keller. Og Målspark. Ja, ja. Han dømmer Jørgen Spark. Jeg tror, du er ret. Der var Målspark. Han gælder jo en riger. Han ved heller ikke, hvad jeg skal tænke. Okay. Fiks det her, Græsmussen. Og hvad så? De kan være glade for målmand Miklós Jobsa, ungarerne. Han har stået godt. Han er umanerlig kvik. Meget rap på fødderne og hænderne. Fiks lavet af Erik Rasmussen. Og hård aflevering. To gange har Kuper haft det op af lommen. Ja, det er også. Og den er god nok, for det er senest. Det er hans anden advarsel, jamen, så han skal ud. Han skal, fordi han går slet ikke efter bolden. Det er mindst et kuglekort. Han er ikke dum. Utrolig dum forsinkelse her lavet af ham. Sander Senes udvist. Sammen med Limperker, der mangler godt og vel 10 minutter. Og Ungarn er altså blot 9 mænd. Nu er det så utrolig vigtigt, at de holder fløjene åbne, Brøndby. Sådan så de kommer ned bag i der. Ja, det har i hvert fald været dramatisk, skal jeg love for. Fem advarsler, to udvisninger. Et straffespark.
Ben Christensen. Og Kim Kristoff, det skal jo igen forsøge at ramme efter Usche, som ses helt øverst, det ses helt øverst i billedet. Men der bliver det i stedet for, ja, der er en Usche, ja! Yep. Kim Kristoff via en enkelt mand til Usche. 2-0. Han har en utrolig evne til at ville frem af Usche, så er det ligegyldigt, hvem der kommer på tværs, så hælder han den bare over. Han er altså også, er også stor. Af stedet for fronten, der får det lige forbi Torben Frank, og så kommer Usche. Bum. 2-0. Hans andet Europacup-mål. Scorede også i den første kamp mod Eintracht Frankfurt. En forrygende investering af Brøndby. Usche Okechukwu fra Nigeria. Det er mere til at tage at føle på, end den spinkle 1-0-føring fra førfaren. Netop, og det giver dem også utrolig selvtillid at vide, at de netop kunne score, når de kun var 9 mand. Det har de meget brug for, fordi der er trods alt en returkamp om 14 dage. Det er virkelig godt. Det er psykologisk og resultatmæssigt virkelig, virkelig godt for Brøndby dag. Usche, som jeg nævnte tidligere, er i karantæne i Danmark-turneringen. Også i næste spillerunde, det vil Brøndby forsøge at få ændret, men det kan de vel næppe. Det er Morten Olsen her, der har bedt Brøndbys ledelse om at henvende sig til divisionsforeningen og få ændret karantænedommen fra 2 til 1 spilledag for Usche. Dels på grund af, at de synes ikke, hans takling af KB's Martin Johansen var så slem, som dommeren gjorde den til. Og dels fordi de ønsker, at Usche får så meget kamptræning som overhovedet muligt inden returkampen om 14 dage i Budapest. Ja, og det vi har set netop nu her i anden halvleg af det her ungarske hold, det er knaldhårdt. Så selvom der ikke er publikum, så kan man godt forvente, at det bliver en hed dag for brøndbyerne. Når de kommer der med, det er helt sikkert. Det er Rasmussen, Kim Kristoff, Tofte hedder han, og John Jensen. Fem minutter, mange der.
Thomsen. Der er masser af plads, Lars. John Jensen. John Jensen. Lars Olsen. Bent Christensen. Ja, ja. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja, han har ikke været heldig i dag, så det var lige før, og det var første gang. Den får en utrolig skruning, den rammer en mand på vejen, der gør, volder store problemer for Joshua. Han er frisk nok til at trykke af på det meste, Bent Christensen. Ja, det er en utrolig giftig center forward, og han har scoret mange mål i år. 16 helt præcis i Danmarksturneringen, og 6 i år. 6 alt i alt i Europacup sammenhæng. 3 altså mod Eintracht Frankfurt. Og så trykker vi på kopimaskinen endnu en gang. Christoph i højre side til hjørnesparket. Og hvor er Usche? Han var derinde, men det var Bent Christensen også, der har lavet frispark mod Joshua. 14.100 tilskuere, lyder det officielt. Og nogle af dem så vi på billedet der. Og med et forsalg på lidt mere end 10.000, så er det lidt skuffende, lidt ærgerligt, at der ikke er flere til en UEFA Cup kamp anden runde. Ja, og især når man de har gjort så god reklame for sig selv sidste gang. Fantastisk, altså, det er ikke selvfølgelig. Ja. Og i aften har de gjort igen, synes jeg, en glimrende reklame for sig selv også. De har spillet en rigtig god fodboldkamp på internationalt niveau. Og vejrmæssigt har det altså også været flot. Der har ikke været en sky her i Københavnsområdet hele dagen. Til gengæld har der været rimelig koldt, men det har måske holdt nogen hjemme i stuerne. Christofte. Ja, Rasmussen. Ingenting, siger dommer Cooper. John Jensen. Bent Christensen. Ja. Der er stadig muligheder med frispark. Ja, Christofte kaldt på den i venstre side, men jeg synes ikke, vi skal laste Bent Christensen. Han er faktisk ryggen til Christofte, og han er typen, der godt kan lide afslutte. Og vi ser her, at udenvendigt, så har vi set 2 mod 1 inde i feltet, så de skal prøve at spille sig igen. De skal ikke prøve at sparke udefra, fordi hullerne er der nu. Lars Olsen. Og han er helt fri derude, Bjarne Jensen. Ja, ikke mere præcision, Lars. Sidste minut. I den regulære tid, kan vi sige. Der er nok lagt et par minutter til. Omkring udvisningerne. Smuts. Friday. Ja, der kunne godt have været en med snuden med i der, hvor det foregår. Utrolig flot kamp af Usher også. Jeg tror, han har lavet det hans anden frispark i den her kamp. Og det må man sige, at var meget, meget flot for en stopper. Han spiller mod en spiller af høj klasse, nemlig Carl Fischer. Ikke mere tid tilbage, siger Rundfield stopur.
for alt i verden. Ikke nogen foræringer nu, Fischer. Og spiller rolig Lars Olsen. Men det er jo dommer Keith Cooper, der bestemmer, hvor lang tid der er igen. Der er 2 måneder til juleaften netop i dag, og jeg er sikker på, at Cooper ikke får julekort fra nogen fra Fedens Kvarters. Det er vist helt givet. Måske en sidste hilsen til den folkeste. Nej. Nyt hjørnespark i højre side. Men en dramatisk affære. 5 advarsler. 2 udvisninger, 1 straffespark og 2 mål til Brøndby. Med Kim Kristoff det her i første halvleg på straffesparket. Og så for godt og vel 10 minutter siden, Usche på afleveringen fra Kristoff til 2-0. Skal vi have et mere? Hoha. Erik Rasmussen. Kristoff det igen. Oha, den skinner Kvildfart. Ja! Det kan betyde tredje runde for Brøndby. Kim Vilfort, der fik et mål annulleret i første halvleg. 3-0. Prøv at se igen her, det er mellem venner og fjender, og det er... Ja, det er ligesom et spil i Tivoli, hvor bolden gønner mellem den ene og den anden. Men fremragende afslutning fra Kim Vilfort, hans tredje Europacup-mål. Han har scoret 2 gange tidligere mod Dynamo Berlin, og så dette vigtige mål, som kan sende Brøndby til tredje runde. Tredje runde, der spilles den 28. november og 12. december. Og selvom Idrætsparken skal bygges om dagen efter Jugoslaviens landskampen den 15. november, så har Baltica, som står bag Idrætsparken, den nye Idrætsparken, lovet Brøndby, at de kan få lov at spille en eventuel tredje rundekamp herinde. Flot af Kim Vilfort, og en forrygende afslutning, synes jeg nok, på en stor præstation endnu en gang af Brøndby. Ja, det må være utrolig dejligt for, hvad hedder det, for Brøndby og Morten Olsen her. 3-0, det må være et resultat, som det her bliver, det mener jeg. Vi kommer ind efter 3 minutter spil af opgøret mellem Brøndby og Fenerbahce i grønne trøjer. Frispark til ungarerne. Tages af landsholdsspilleren Antilla Pinter. Og fra 35 meters afstand banker han bolden på overliggeren. Her var ungarerne tæt på en ønskestart. Men heldigvis for Brøndby, så havde ungarerne ikke flere farlige forsøg i de første 45 minutter. Her er spillet 5 minutter anden halvleg, og det er landsholdsspiller John Jensen, der bryder igennem ungarernes forsvar. Frit løb mod mål. Men så ryger bolden fra ham, og Schleiler får blokeret i det ungarske mål. Så er der spillet et kvarter anden halvleg. Carsten Jensen og Lars Olsen tæt på overliste Peter Schmeichel, men Usche får reddet for Brøndby. Så mangler der cirka et kvarter kampen. Fortsat 0-0, og Brøndby godt på vej mod tredje runde af UEFA-koppen. John Jensen til Lars Olsen. Og så et genialt træk af Lars Olsen. Smart snyder han det ungarske forsvar. Finder Bent Christensen og 1-0 til Brøndby. Det 4. mål af Bent Christensen i Europacupen i år. En et dejligt smart træk af anfører Lars Olsen. Snyder 4-5 ungarske forsvarsspillere. Og han har set, at han har Bent Christensen med på midten. Og Bent Christensen har let ved at score i det tomme mål. 1-0 til Brøndby, og så skulle Fenerbahce score 5 gange i det sidste kvarter for at sikre sig videre adgang i turneringen. Og det lykkes ikke. Det tætteste Fenerbahce kommer en scoring af her i kampens slutning. Udmærket skud med en flot redning af målmand Peter Schmeichel. Peter Schmeichel er sammen med Carsten V. Jensen. Og Bent Christensen var Brøndbys bedste spillere. Men altså Brøndby vinder, og det er deres første sejr på udebane i Europacupen med 1-0 ude over Fenerbahce, og er dermed klar til tredje runde.